Danmarks nye radio. Nova FM. Den bedste musik her og nu. Den bedste musik her og nu. Den bedste musik her og nu. Nova FM. Ny på Nova FM. Den bedste musik her og nu. Den bedste musik her og nu. Det her er Nova FM. Du er mindre end to minutter fra den bedste. Bedste musik her nu. Nova FM. Du glemmer alt om din musearm, når du hører den her sang. Nova FM. Nova FM. Du har også fortjent den bedste musik her nu. I weekenden. Nova FM. Nova FM. Nova FM. På Nova. Til hele Danmark. Nova FM. Nova FM. Nova FM. Hent radioplay til din smartphone og hør Nova FM. Eller lav din helt egen radiostation. Læs mere på radioplay.dk. Nova Eftermiddag med Lars Sandstrøm. Vi er Nova FM. Og det her er den bedste musik her og nu. God mandag morgen. Den er 8:01. Her er Søren Juhl Rasmussen klar med seneste nyt. Klokken er 14. Her kommer Martin Nørgaard. Ups, der fik vi lige lidt for meget på. Været præsenteres i samarbejde med Meko Partner. Dit lokale autoværksted. Find os på mekopartner.dk. Vi giver mere for mindre. Nova FM. Gunova. Med Majbrit, Lars og Anders. Vær at vide med Majbrit Vingsø. Den bedste musik her og nu. Nova FM. Nova for Job præsenteres af Synoptik Kontaktlinser. Danmarks bedste kontaktlinserabonnement. Synoptik kvalitet til superskarpe priser. Bruger du kontaktlinser? Så har du sikkert også et par gamle ekstra briller liggende i skuffen. Lige nu får du nye briller til 14,99 med i købet, når du skifter til Synoptik kontaktlinserabonnement. Kig ind hos Synoptik og prøv dine nye kontaktlinser. Nova Eftermiddag præsenterer sig Mesterbiler. Altid over 1400 biler til salg. Mesterbiler.dk. Og er den spritnye Xperia Z det bedste fra Sony i en smartphone? Få en sjov og underholdende start på dagen med Gonova. Nyt morgenshow med Majbrit Vingsø, Lars Johansson og Anders Fjeldsted. Alle hverdage fra 6 til 10 på Nova FM. Nova FM live. Nej, vi danser lidt sammen. Efter to succesfulde koncerter med Lucas Graham og Alpha Beat. Jeg håber, I har hygget jer lige så meget, som vi har hygget os. Er vi nu klar til endnu en stor musikoplevelse? Nova FM live og en team. Hey, det er Burhan G. Vinter til live og intim koncert med Burhan G på Train i Aarhus mandag den 29. oktober. Kl. 7.15 hos Gonova, kl. 12.30 hos Dennis Ravn og kl. 16.30 hos Lars Sandstrøm. Koncerten præsenteres af Gjensidige, ugens forsikringstip. Skal du rejse i efterårsferien, så bed din nabo tømme din postkasse og bruge din affaldscontainer. God tur. Live og intim med Burhan G og Nova FM. Gæk, gæk, gæk. Nova FM inviterer dig og familien ind og se snigpremiere på Shrek The Musical i Forum København den 4. april. Kan du gætte, hvilken Shrek-karakter, der gemmer sig bag dagens gækkebrev, skal du sende os svaret i en sms. Så bliver det jul! Åh, min næse! Jeg mener påske! Gæt, gæt, gæt! Næse, gå nu væk! Glædelig påske! Hvilken Shrek-karakter hørte du her? SMS nu. Skriv gækkebrev og dit svar til 1999. Det koster 2 kroner plus sms-takst. God påske fra Nova FM. Den bedste musik her og nu. Nova Weekend præsenteres af Automester Service Sikring. Forsikringen dækker de fleste værkstedsregninger. Automester, det klarer vi. Gæk, gæk, gæk. Nova FM inviterer dig og familien ind og se snigpremiere på Shrek The Musical i Forum København den 4. april. Kan du gætte, hvilken Shrek-karakter, der gemmer sig bag dagens gækkebrev, skal du sende os svaret i en sms. Mit navn, det står med flammer. Pas på, det ikke rammer. Nå, der blev du bange, hva'? Hvilken Shrek-karakter hørte du her? SMS nu. Skriv gækkebrev og dit svar til 1999. Det koster 2 kroner plus sms-takst. God påske fra Nova FM. Den bedste musik her og nu.
Har du prøvet vores nye radio- og musiktjeneste? Den hedder Radio Play. Her kan du lytte til Nova FM og fem andre af Danmarks mest populære radiostationer et sted. Hvis du vil have din helt egen station, skal du bare skrive navnet på din favoritkunstner og trykke på Start Radio, så kører det. Nova FM på din smartphone og på radioplay.dk. Du har mindre end 2 minutter fra den bedste musik her nu. Nova FM.